Ja, local news, vi er i dag kommet i Høje Tistrup-hallen, og her er der håndboldgala. Jeg står her med Gitte Pallesen som repræsentant for Tistrup Høje Håndbold. Og Gitte, håndboldgala, hvorfor skal det hedde håndboldgala? Det er for at lægge vægt på, at vi gør noget ekstra ud af en weekend søndag her med håndbold fra 9 til halv 7 i aften. Og gala, det, der sker lidt andre ting, når det er gala. Det bliver musik og indløb og kåring af kamp og spil, og vi sælger lotterisedler hele dagen, og der er gratis kaffe og kage, og for at gøre lidt ekstra indsats. Og det vil sige og også kampen, spil og sådan nogle ting, I har der. Hvem er repræsentanter i dag? For jeg kan se, der noget står der Team Nord, noget står der Ølgod. Prøv lige at udrede lidt det. Ja, altså vi lægger ud med vores egne lokale hold her fra morgenstunden af, som er Tistrup hold. Ja. Men så har vi så samarbejde løbet af dagen, og Team Nord, det er jo samarbejde med Tistrup og Ølgod og Skov Landsager. Og så kommer senere på dagen, og det er så et samarbejde mellem Tistrup og Ølgod. Ja, og Ølgod. Hvis vi skal gå lidt væk fra gala, vi sad her for nogle måneder tilbage, hvor I vil gøre en ekstra indsats for at få mere gang i håndbolden. Hvordan er det gået, Gitte? Altså, det går jo fremad, men det går stadigvæk lidt træ. Altså, vi mangler stadigvæk, at folk kommer på banen. Altså, der er mange, der går og siger til os, at det gør et kæmpe stykke arbejde og klapper i hænder og det, men vi mangler altså stadigvæk nogle medlemmer. Og vores udgangspunkt, det var jo at få nogle flere gang ned fra de små af og opad, men det halter lidt. Ja. Men i forhold til sidste år, hvor vi var 22 medlemmer, vi er oppe på cirka 60 nu. Ja. Men det er ikke dem, vi vil have fat i. Vi vil gerne have fat i de yngre årgange. Ja. Det eneste positive, vi kan se, det er, at vi har fået fat i nogle drenge nede i U8 årgang. Og især vores U10 drenge og piger, det halter gevaldigt. Jeg ved, I havde nogle skoler kaldt ind i helt små, der jeg var her. Hvordan er det gået med dem? Jamen, der fik vi jo positiv respons, at de synes det var en god dag. Og ja. Det der, men vi har ikke rigtig set børn endnu. Nej. Om det er om forældrene, der siger, at de ikke må gå til håndbold, det ved jeg ikke. Men der er også mange idrætsgrene, man kan vælge. Så jeg synes, det er en skam, at man ikke prøver at komme til håndbold, fordi der er lidt af hver, og det er et holdspil, og det er socialt, så... Og det synes jeg i hvert fald, de unge mennesker, de har behov for i dag. Ja, og vi kan lige nævne her, der er noget med, I er gået, altså vi skal jo selvfølgelig høje hørende, men gårde, hørende og sige også, er det ikke korrekt? Jo, ja. Vi har nogle enkelte sigespil også, ja. Og vi har selvfølgelig også lagt nogle sædler over til sig, ja. Så men vi ikke får flere spillere derovre, men vi har i hvert fald, vi beholder de spillere, vi har fra sig af. Ja. Så man kan sige, at man kan arbejde sammen i nogle af de andre af fodbold, sportsgrene, og det er det, I satser på, også måske i håndbolden. Altså, jeg kunne godt måske tænke mig en bedre dialog med fodbolden fremadrettet, fordi det er samme spil, vi gerne vil have. Ja. Og kan man spille håndbold, kan man også spille fodbold og omvendt. Tak for interviewet. Velkommen. Og den her fine t-shirt til kampen spiller er sponsoreret af Brun i Tistrup. Og så skal vi også have trukket lod. Og det er et gavekort til Hotel Geding. Tillykke med det. Og så har den næste vinder, det er nummer 65. Fordi han er jo sponsoreret af Sportsmaster. Og sidst, men ikke mindst. 78. Giv hende en hånd. Og det er jo sponsoreret af Sportsmaster og Radio TV i går i Tistrup. Tillykke. Og det var alt for nu. Vi har en lille pause.